Hej, mit navn er Yusuf, og i dag så vil jeg gerne vise jer, hvordan vi kan bruge sådan en boxing-dumming. Det jeg vil starte med, er, at vi starter med en meget simpel slag. Et jab. Yes. Vi kommer til vores kramstilling. Og et jab, det er altså det forreste arm, vi har fremme. Så her slår man så et jab. Yes. Og her kan man så få uden nogen reaktion. I det der, man jabber, jamen så kommer så vil bob, som vi kalder ham, komme frem. Og så tilbage. Og lige håndtere at kigge. Yes. Vi holder distancen, afstand og og her kan man bygge op en kombination, som hedder jab, jab, lige venstre. Og her er det også vigtigt med timing, når man slår jabbet. Så her, jab, jab, lige venstre. Som sagt, han bevæger sig, så her er det vigtigt at få timing er meget vigtigt for at ramme bob. Så jab, jab, hop, tilbage til kampstilling. Jab, jab, hop, tilbage til kampstilling, ja. Det næste, jeg vil køre, det er et hook. Nu bliver det lidt mere svært. Her skal man slå jab, jab, lige venstre. Ikke det, man slår lige venstre, så er det her, hvor man skal tage med hooket. Som sagt, bob, han bevæger sig både frem og tilbage. Så her er det meget vigtigt. Vi får i hvert fald øve os med ram lige ved kæben eller ved tændingen herovre. Og det her, det vigtige er, at vi kører jab, jab, så højre hook. Og man er hurtig, for ellers så ender man med at slå her. Slå ud i luften, hvis man ikke rammer. Så derfor er det meget vigtigt. Det er meget levende. Det er simpelthen det ansigt, når man slår virkelig til sparring. Så jab, jab, højre hook. Tilbage til kramstilling. Jab, jab. Det man også kan køre med bob, det er, han har en krop. Og her kan vi øve os med nogle leverslag. Yes, leverslag, som ligger her i højre side. Yes, nu går jeg lige orthodox. Her tager jeg lidt step til siden, hvor vi så kan øve og slå lever. Ligesom det er en ægte krop der. Så herfra tilbage til kampstilling. Bum. Lever. Tilbage til kampstilling. Lige step ud til siden, hvor jeg drejer min højre skulder. I forbindelse med min højre skulder herfra, så slår jeg til, at jeg så lever afsted. Tilbage til kampstilling. Lige step ud til siden. Bum. Tilbage til kampstilling. Og det her, det kan man også gøre på en sandsigt, men det er meget mere levende. Det er ligesom en menneskekrop. Det er mega fedt at køre med de leverslag. Det skal være lige under brystkassen, og så skal den slå heroppe. Og i en sandsigt, så er det meget svært at vurdere, hvor er det kroppen er på en sandsigt. Og med sådan en bob herover, der kan man justere højden, alt efter hvor høj man er. For eksempel lige nu, så er han cirka på min højde. Så har jeg min kampstilling her. Lidt at stikke ud til siden. Ja. Og med venstre lever, der kan jeg også bygge op med et venstre hook op til hovedet. Så herfra, lille step, venstre hook til hovedet, yes. Tilbage til kampstilling, lille step, ja. Tilbage igen, yes. Og vi kan, der er mange forskellige øvelser. Den sidste øvelse, som jeg vil køre, det er jab, lige højre til maven, venstre hook til hovedet. Så det hedder jab til hovedet, lige højre til maven, et venstre hook til hovedet. Okay? Yes, jeg viser lige langsomt igen. Så jab, lige højre til maven, et venstre hook efterfølgende. Yes, jeg har min kampstilling her. Det er kørt jab, bum. Så her er der oplagt mulighed at udnytte den her. Så bum, bum, bum. Så nu hvor han bevæger sig, så øver man. Bum, bum, bum. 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 Jamen som sagt, det er en mega fed boksendomme. Især hvis man skal øve de forskellige slag, hvis man skal være præcis. Så mega fedt, jeg bruger det selv til opvarmning og så videre. Yes.